Har du en autismespektrumforstyrrelse, ASF eller lignende, og er vild med IT, så er ASPIT måske noget for dig. ASPIT er en IT-uddannelse med individualiseret mål, små klasser, ro og fred, stabilitet og en struktureret hverdag. Mens du går på ASPIT, vil du arbejde med tre fagområder. Softwarekonstruktion, visualisering og teknik. Undervejs i det treårige uddannelsesforløb på ASPIT kommer du i relevant faglig praktik, og i dine interesser får du dermed den blanding af teori og praksis, der gør, at erhvervslivet vil ansætte dig. Målsætningen er, at 80% af vores elever er i beskæftigelse efter gennemført uddannelse. I softwarekonstruktion lærer du objektorienteret programmering, design af databaser og test af software. Eksempler på sprog, som du tilbydes at lære, er Java, C#, PHP og SQL. I softwarekonstruktion lærer du objektorienteret programmering, design af databaser og test af software. Du vil blandt andet også komme til at arbejde med visualisering. Vi anvender de mest populære og relevante teknologier inden for webdesign og webprogrammering. Du lærer, hvordan man kan anvende billedbehandlingsprogrammer til at korrigere, manipulere og fritlægge billeder. Hvordan man kan lave simple illustrationer som logoer og andet vektorgrafik. Udover visualisering kigger vi også på videoredigering og små animationer. Du lærer at anvende, konfigurere og tilpasse nogle af de mest anerkendte CMS-løsninger, så du på kort tid kan opbygge en færdig webløsning, der vil kunne gøre sig godt i erhvervslivet. Vi gennemgår hver en hardware-del i computeren, den specifikationer og funktioner for derefter at samle en computer. På ASPIT vil du få en skræddersyet uddannelse, som passer bedst til din indlæringsmetode.